DF og Statsrådet præsenterer i samarbejde med Djøf. Faglig dag 2005. Som altid med kæmpe store biler. De mest anerkendte VIPs. Gitte Sommer er cool. Jeg er cool. Du får masser af lækker morgenmad. Der er lynhurtigt check-in og de fedeste goodiebags. De mest spændende sessioner nogensinde. Indland, udland og drømmeland. Gratis frokost i kantinen. Det bliver stort og langt, og det hele slutter i kantinen til en kæmpe fest i Samfundsfaglig Fredagsbar. Vi glæder os til at byde jer velkommen til Faglig dag 2005, fredag den 25. september. Stay tuned.